så til nyheder. Bent Benson sagde i dag til demokratiet i Danmark, at det nye valg blev meget vildere end det gamle valg. Vi har Bent Benson live for hovedgaden i Thisted og Bent Benson. Hvad blev der anderledes på det nye valg? Bent Benson, jeg tror ikke helt, du er igennem også. Jeg håber, de arbejder på derude. Jeg prøver det. Skov jeg. Bent Benson. Jeg skal også spidse, mand. Du skal ikke tisse nu. Hvad siger du? For helvede da. Hvad siger du? Hvad fanden? Er det nu? Okay. Bent Benson. Hvad bliver forskellen på det nye valg end det gamle? Det er sgu også koldt. For helvede da! Giv fandme ikke et op her med jer! Ja, vi kører snart, fordi at ellers går jeg. Og så skal vi en tur ud i køkkenet. Er det fedt derude, Sejr? Det er enormt fedt at være, og det er totalt god julestemning med juletræ. Vi snakker til kameraet. Dem der hjemme i studiet. Ja, som jeg sagde, der er god julestemning. Jeg står sammen her med Jon. Og vi skal lave noget julemad. Hvad skal vi have? Vi skal have risengrød. Risengrød. En god dansk traditionel ret. Nej. Jo. Nej, det er kleiner, der er traditionelt dansk ret. Det er kleiner. Der skal vand i. Der skal vand i. Hvor meget kom du i til her? Bare lige 5 deciliter eller noget. 5 deciliter. Ja, og så lidt vand. Eller lidt salt også. Salt, simpelthen. Så 5 ris. Ikke mere end 5? Nej, præcis 5. Det er ikke lidt? Nej, det er 5 ris. Så. Ellers bliver det for stærkt. 5 ris. Og så Brødkrummer. Brødkrummer? Ja, jeg skal se. Er ikke det, man plejer at give til ænderne? Det ligner jo, det altså. Det er faktisk måske. Det er godt, at det var lidt meget. Ja. Hvad kommer du nu i? Det er peber. I risengrød? Ja. Ja. Det er dig, der kokken. Så skal det bare røres. Så skal det røres? Ja. Så er det jo heldigt. Prøv at stoppe med det der. Det larmer lidt. Så er det jo heldigt, at Jon han har... Prøv at stoppe. Så er det jo heldigt, at Jon han har lavet en i forvejen. Det er ikke gjort. Det har du ikke gjort? Nej. Det var da det, vi aftalte. Jeg har ikke snydt. Har du ikke snydt lidt? Bare en lille smule. Okay. Til eksamen sidste år. Ja, det er meget godt. Jamen. Der har jeg brugt det lommeregner til en af stykkerne. Nej. Vi vender tilbage hertil. Jeg ved det er forkert. Jeg vil ikke lade være. Ja. Jon. Vi vender tilbage hertil om 20 minutter, når vi har fået lavet vores risengrød. Og Jon han har fået kommet med tanker. Kender du det? Og kom gående. Og pludselig falde i en vandpyt. Det er træls, og det gør dit tøj beskidt. Hvis du kender det, så er den nye Snoxy Snacky Snell noget for dig. Du tager trøjen af, ind i maskinen, Snoxy Snacky Snell i den ruden der, og jeg tager en slappert. Lad os se resultatet. Pletterne væk, og trøjen er næsten som ny. Det føles som en helt ny trøje. Wow. Snoxy Snacky Snell. Til farvel til pletter. Nu skal vi have den næste finalist. Han hedder Fidis Pigman. Hej Fidis. Hej. Jeg forstår, at du er tryllekunstner. Ja. Og du vil gerne vise et trick for os. Ja, det vil jeg. Super. Trylle en væk. Ja. Du skal jo duellere mod den anden deltager. Ja, hvordan har du med det? Taber. Ja, han taber. Han taber. Ja. Okay. Jeg skal lige bruge en frivillig. Nej, kom. Ud. En frivillig. Nå. Cindy. Tak.
Whoopty! Så er han simpelthen væk. Han er simpelthen væk. Fantastisk. Hvis I venter udenfor, så får I at vide, hvem der er vinderen af det første show af Jeg Teleporten. har faktisk varme hænder med mærke. Nej, tak. Så Du må gerne den gå. vej. Ja, den der. Okay, så er vi tilbage i vores julekøkken udendørsrykket. Og jeg kan se, at du, Jon, er i fuld gang med at få gjort risengrøn færdig. Ja, ja. Og den ser nogenlunde ud, da. Der skal mere peber i, har jeg set. Men jeg er faktisk lidt sulten, så det er jo et spørgsmål, om vi skal smage på den. Og jeg har lige glemt at tænde for den, kan jeg se. Du har glemt at tænde for den. Så er vi i gang igen. Ej, Jon, vi har ikke mere tid. Vi kan... Jamen, den er lige ved at blive varm nu. Ja, men du har jo kogt det der, vel? Jon, ved du, jeg synes, vi skal give dit brød til ænderne, og så siger vi tak herfra. Nej, Jon, lad være. Ja, vi skal smage jo. Jamen, så smag. Ja. Farvel herfra. Det smager lort. Det er virkelig dårligt mad, jeg har lavet der. Jon, farvel. Det er jo faktisk ikke godt. Du kender ham sikkert. Thomas Piano, Mads Kraftfuld stemme, og de alle tekster. Nu er han tilbage igen med sin nye CD med hits som En brun stribe i en trusse. Eller hvad med? Nej, hvor har jeg altså skidt. Det var lige der. Ikke tør. Kan du så lade være? Det skal størkne til det går. Hvis du køber CD nu, får du 3% rabat på næste sengelag, du køber i Biva. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, you touch my tra-la-la. Og så er vi ved at være ved vejs ende. Og på det her tidspunkt af programmet plejer vi jo at have en lille sjov gag, en sjov sketch, et sjovt indslag, men det vil vi ikke have i dag.